Hej, hej alle sammen og velkommen. I dag der kom allerede en afsnit med Farming Simulator 2016. Så ja, her er det. Og ja, lige nu skal jeg prøve at se om jeg kan få den her til at komme over til den blå herovre. Please sig der virkelig, mand. Jeg skal lige få fjernet den her. Og jeg har allerede nogle træer i forvejen. Sådan her bevæger man den her. Du klikker enten på L1 eller L1 og R1 eller R1. Sådan her. Det er her du kan bevæge dine ting. Og på L1 og R1 kan du dreje den og gribe fat på ting. Okay, men nu skal vi over til den her. Og alle mine andre ting, jeg har solgt dem, så jeg kan få det her, så jeg kan få flere penge. Og så kan jeg også få min... hvad hedder den nu? Den der lange grønne ting på. Jeg tror, at den kommer nu. Undskyld, jeg er sådan lidt snottet og sådan noget. Jeg tror ikke, jeg kan. Nå. Men man kan også gøre det med den her. Jeg skal bare få den her ting ud. Sådan der. Okay. Og så er det bare med at aflevere alt træet. Som det her. Og så skal jeg få det her over til blenderen herovre. Oh my god. Det er lang tid siden jeg styrer den her. Hvor langt nede? Eller faktisk oppe. Og det kommer til at tage noget stykke tid. Og I kan nok godt høre min lillebror. Han taler sådan tit. Så ja. Nu skal jeg bare få... Hvad i alverden skal jeg? Okay. Jeg tror, jeg sælger alle de her ting. Så. Okay. Nu skal alle de ting, jeg har... Nej, ikke der. Okay, jeg havde 2 af de her. Sådan der. Og jeg havde sådan en her, den tager jeg i blå. Så havde jeg den her. Sådan der. Og så har jeg ikke så mange penge tilbage, men så havde jeg også
den her. Jeg havde 2 af de her. Så køber jeg også den der. Nej, det kunne jeg ikke. Okay. Men nu har jeg alle de her ting. Der er godt nok mange. Så jeg får de her store grønne nogen til at over til de der vægt ting. Så ja. Nå. Og så kører jeg lige op i garage eller op i gården med det her. Jeg skal op i fart. Og det sejeste med Farming Simulator 2015, det er, at den selv kan køre. Man trykker på L1 og R1, og så trykker man på firkant. Og så kører den simpelthen bare selv. Og den kan køre mindst 27. Så heroppe er min farm bondegård. Så ja. Og det er sådan her man starter. Og man starter også med de der ting. Og så nogle flere ting. Og de står alle sammen hulter til bulter. Men det gør jeg ikke. Fordi jeg vælger bare at stille dem alle mulige steder, som også er nogenlunde hulter til bulter. Så ja. Men nogen fra min skole, de sagde, at jeg også skulle gå ud og gå. Så måske kommer der også ud en video med det ud på YouTube. Ja. Og ja. Da jeg var 6 år og 7, der havde jeg bare ønsket om at bare være YouTuber. Og jeg plagede også min far til det. Og så fik jeg lov. Så alle de her videoer har min far lægget ud. Men det er mig, der spiller dem. Så ja. Nu skal jeg... Jeg når ikke alle de her ting op, men ja, jeg tror, jeg runder den af her. Alle mine videoer, de er nogenlunde korte, og det er fordi, at min far, han kan ikke holde kameraet i så lang tid. Så jeg vil sige mange tak, fordi I gad se med. Og husk at smide et like og en kommentar. Og så vi ses i en anden video. Så hej.